Hvad så det altså? Det er Covetas her, og jeg er tilbage med en ny sag på min kanal. I dag skal vi nemlig spille noget Feed the Beast Infinity Evolved. Hallo? Hey. Hallo? Hernede? Ja, hej. Jeg kan altså ikke besøge dig. Fed hest du har. Tak, den er altså på slankekur. Nå, okay. Så jeg synes faktisk ikke, det er helt okay, at du kalder den fed. Men den er ret cool. Okay. Men hvad laver du her? Jeg skal spille noget Feed the Beast. Jamen, det skulle jeg også. Det er lidt akavet, det her. Jeg troede, det var en single player world, det her. Hvad? Jamen, det var det også. Men men okay. Du må godt være med, hvis du vil. Åh, tak, mand. Det er jeg vildt glad for. Ja, du kan få et æble til din hest, måske. Nice. Det sætter jeg pris på. Åh, den blev rasende. Jeg ved ikke, om du kunne se det, men den åbnede munden. Den sagde tror, tak. Den sagde prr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 
Det var da hyggeligt. Ja. Men hvad var det, vi spillede igen? Jeg hørte ikke lige, hvad du sagde. Det var noget Feed the Beast Infinity Evolved. Ej, hvor svedigt, mand. Ja. Har du prøvet det meget? Jeg er det, man kalder en ekspert på området. Nej, det er jeg faktisk ikke. Okay. Jeg var så ekspert, at du simpelthen droppede et æble. Du kunne bare ikke holde på æblerne. Ej, jeg tænkte, det var på tide. Du kan også få det ikke lige i ansigtet, kan du? Sådan der. Kaldte du mig lige et æggehoved? Åh, ejo. Altså, jeg har sgu heller ikke spillet så meget Feed the Beast igen. Jeg kender lidt af det, der med, men jeg vidste ikke, at heste havde baderingen på. Nej, det vidste jeg faktisk heller ikke, men jeg tror, der må være noget vand i nærheden, så vi kan tage ud og bade eller sådan noget. Den er i hvert fald klar. Ja, der er en lille sø derovre, eller vandhul eller et eller andet, så det kan være, det er der, den normalt bader. Nej, hvor hyggeligt. Jamen, hvad skal vi lave i den her serie? Jeg tænker, at vi i hvert fald lige skal starte ud med at finde et sted, hvor vi kan bo og slå os ned, og så måske gå lidt mere i dybden med hvad den her modpack ligesom har at byde på. Yay! Svedigt! Men altså, jeg kan jo lidt ud af min øjenkrog skimte nogle hus derovre, som vi måske passende kunne starte med at kigge på. Wow! Der er ild i dig. Tak. Det var tidlig i episoden. Du er on fire. Det er det. Svedigt. Jamen, altså, jeg tænker, hvis du gerne vil lave en single player, og jeg også gerne vil lave en single player, skulle vi så ikke bare optage nogle videoer sammen i stedet? Det kunne faktisk være et udmærket bud. Det synes jeg næsten, vi skulle overveje. Vi er skide gode skuespillere. Det må man sige. Det var slet ikke planlagt. Fuldstændig tilfældigt. Og det her, det går jo fandme det dårligt til det der. Det er helt vildt. Ej, men nu skal I høre. Altså, det står på Feed the Beast, og vi fandt ud af, at det skulle vi da gøre sammen. Så det gør vi sammen. Yes. Og det kommer vi til at optage sammen for det meste. Det kan være, at hvis vi er mega trætte af hinanden, og synes, at den anden er en kæmpe idiot, at vi så lige optager en episode alene. Men for det meste bliver det sammen. Forhåbentlig. Det regner jeg i hvert fald med. Ja, tænker jeg. Du er i hvert fald ikke en idiot i mine øjne. Det var slet ikke sådan. Åh, tak. Det er du heller ikke. Og de her som bevis. Og den der. Og den der. Hvad siger du til, at vi finder en masse, hvad kalder man sådan noget, råvarer? Wow. Nogle ressourcer? Ja, ressourcer, præcis. Og så ses vi igen et eller andet sted, hvor vi kunne kalde det home sweet home. Ej, det kunne være sejt, hvis jeg lige var på den anden side der. Lad os lige... Wow, jeg har lige prøvet mine, så vi kan komme videre. Oh shit. Nå, prøv at høre, vi ses et andet sted, når vi lige har fundet nogle ressourcer. Vi har lige fået samlet lidt af de mest basale ting, altså jeg har fået lavet os lidt tools, og nu er vi egentlig på udkig efter et sted, hvor vi kan bo. Vi har lige rippet den der village fuldstændig. Alt hvad der ligesom var. Ej, så er der også ild i mig for helvede. Det bliver en tradition det her. Men vi har fundet et kæmpe træ derovre, som vi har besluttet os at prøve at gå efter. I håb om måske at finde et eller andet interessant derovre. Nå, det var det der træ. Jeg troede, du snakkede om det her. Vi stod lige her. Men det er fordi min render distance er alt for lav. Ja, okay. Der er kæmpe træer herovre. Jeg tænkte, at det kunne man måske godt få dræbt sin FPS nice. Fuldstændig af. Men det lader til, at der er lidt mere end bare et træ. Wow. Og et pink træ er der også. Det er altså cool, de her blade. Fedt. Kan man, tror du også, den er pink, hvis man tager stammen her? Har du, jeg har det jo ikke så faktisk. Det har jeg også. Eller, jo, nej, det har jeg. Jo, det har jeg. Det er godt, jeg kan finde ud af... Jeg har fyldt med lort. Men altså... Lad os prøve at se. Nå, okay. Jeg den har... er ikke lyserød. Nej, men jeg har jo lyserødt... Nå, du har det stadig? Ej, hvor sød. Ja. Men så har vi jo en farve til basen. Det kunne være den her...
hvad kalder man sådan en slot landsby, lige skal have en lille redekorering. Yeah. Det kunne faktisk godt være, at vi ligesom bare laver alt om til penge. Nå, hvad Covertas, hvad har du fået samlet? Jeg har fået samlet lidt mad faktisk, lidt jeg har ribbet en farm og altså skabt lidt kovårs. Okay. Spændende. Jamen altså jeg har fundet sådan nogle bier her. Prøv at tjekke den her. Den må jeg hellere samle op. Det er en Marshy Princess. Oh. Ja, og altså det er sgu lang tid siden jeg har leget med det der, men man kan, jeg tror man kan parre bierne og så få 1000 bier og alt muligt lort vi kan bruge. Jamen det lyder da meget godt. Hvad er der i den her sådan en? Ja, jeg prøver ikke den anden. Interessant. Jeg aner ikke, hvad det er. Sådan har jeg alle tingene. Jeg aner ikke, hvad det er. Men det er sikkert ikke særlig brugbart, siden det ligger i sådan nogle her kister. Men jeg må faktisk indrømme, jeg er fan af det her træ, det her brune træ. Ja, hvad er det? Det treated er treated. Okay, det må vi lige... Hvad er det for et mod? Immersive engineering. Fair nok, det finder vi ud af, hvordan vi lige laver. Ja, det er faktisk meget nice. Jeg synes faktisk... Ja, fordi det har en anden tekstur, ikke? Så... Og prøv at komme ned og tjekke det her længere ned i byen. Ja. Prøv at tjekke det der glashus der. Det er et drivhus. Hvor svedigt. Kast stik med sten, hvis du selv bor i glashus. Jamen det er jo... Så han kaster ikke med sten ham her. Måske hedder han Sten. Vi må finde et nametag og så navngive ham Sten, hvis det er muligt. Ja, den er afgjort. Men så skal vi lige sikre os, at han ikke kravler ud, så vi skal lige blokere for døren, så han ikke kan komme ud. Jeg tager den anden der, altså. Super. Så er der en sten af fanget. Okay, wow. Der er vagter også. Kan man handle med dem? Det kan man ikke. Tror du, de bliver sure, hvis man slår på dem? Jeg skulle lige til at sige det samme. Skal vi ikke prøve det? Jeg tror, det er mig, der prøver det, fordi jeg har de her svedige briller. Nå, okay. De jagter. Og der er sådan en, hvad hedder sådan noget? Ja. Jeg håber, de bliver venner igen. Det må vi håbe. Ellers så kommer du bare til at løbe rundt imens. Oh shit. Går de amok? Jeg vil altså gerne hjælpe dig. Jeg vil gerne tage et skud for dig, men det virker lidt dumt i en given situation her. Ja, det var måske heller ikke det smarteste at slå på dem. Ja. Jeg prøver at tage nogle skud for dig. Jeg dør. Ja, også hvis jeg hopper ind foran. Så kan vi lære det. Det skal man ikke gøre. Det var fint, at vi bare tænkte det samtidig. Et HP skyldes? Tilbage. Et HP? Ej, løb for helvede. Jeg har erobret borgen. Jeg er inde i den der borg, der er der. Okay. Har du erobret den? Ja, der er ikke altså, noget. Altså, jeg lover dig, at de går amok herude. Ej, de prøver at finde en anden vej ind. Nå, okay. Der er seriøst en kriger herinde. Er der det? Går han amok? Nej, han står bare og kigger på mig. Han har ikke set noget som helst. Han har vendt det blinde øje til. Jeg ved ikke, tror du, hvis jeg kommer ind her i bagindgangen, ved de så, at... det håber jeg ikke, at de ved, at der er åbent nu. De står ikke ved hovedindgangen. Jo, det gør de. De skummer ned! Ej, øv, mand. Skød de der ned op for tårnet, eller? Ja, jeg stod deroppe, og så ramte de mig. Og de er rasende. Alle kigger bare på der, hvor du døde. Buh, en skændsel. Ja, men jeg tror, jeg kan finde tilbage. Det er ikke så langt væk. Ja, men altså, så har vi ligesom et sted at bo, tænker jeg. Hvis de altså ikke er sure på dig længere, så er det her der et svedigt sted. Jeg tror ikke, de er sure på mig længere, men det kan man da i hvert fald håbe. Ellers så må vi komme med en eller anden gave og slutte fred eller et eller andet. Eller dræbe dem alle. Og det kunne man selvfølgelig også gøre, men så har vi ikke rigtig nogen til at forsvare byen. Nej, det er korrekt. Det ville være en skam. Se, man skal ikke gøre sig uvenner med dem. Ej, der er sådan nogle nice villages. Nogle af dem har sådan alt muligt sygt tøj på. Sådan en lille kalot og sådan noget. Hej med dig. Det kan da godt være, at vi måske skal få etableret os lidt bedre i den her, og så måske vende tilbage lige om lidt, når vi har fået gjort det. Ja, det synes jeg, der er en glimrende idé. Skal vi ikke lige måske stjæle nogle af deres crops og sådan... ligesom få skabt lidt farm og sådan noget, der. Præcis, det synes jeg er en god idé. Jamen, så gør vi det. Så ses vi lige på den anden side. Og så fik vi også lige lavet et lille hus her. Prøv at tjekke det her svedige sted. Kom indenfor. Uha, jeg er på vej. Det er det lækreste, der er, mand. Jamen, det her, det er... Det kan være, at Sten lige skal på et lille visit her, hvis vi får 2 senge mere. Det kunne faktisk godt være, at vi lige skulle invitere ham hjem. Måske vi laver et glashus herom, hvor han kan bo. Det her om det bliver kun hans... et glashus, Sten. Vi laver bare et glasvæg her, ikke? Og så bor han her. Det synes jeg er en god idé. Vi kan også lave sådan en lille tunnel af glas herover til, fordi at vi kan jo ikke rigtig slippe ham fri. Nej, det ville næsten være sundt, faktisk.
Hey, Kova, tror du, der sker noget, hvis jeg slår ham her? Prøv. Nej, det tør jeg sgu ikke. Jeg så, hvad der skete med dig. Har du egentlig bemærket, at han er rimelig høj i hatten? Ah, han stikker ud igennem. Du er vaksom, mand. Hvor blev du af? Nå, prøv at komme. Jeg er herovre på den anden side. Det er fordi, jeg samlede sådan nogle her op. Prøv at tage den der. Apiary hedder det. Og det er sådan nogle, man parer bier i. Jeg tænkte... Par bier? Nej, okay. Lad os prøve at sætte dem. Lad os prøve at sætte dem ned. Er der nogen regler om, hvor langt væk fra hinanden de skal være, eller? Det er ikke. Nå, ja, lad os prøve. Og så tror jeg, det kan være, at du lige skal have nogle bier af mig. Hvor mange har du? Ja, hvor mange har jeg? Jeg har mange. Man skal have en drone, er jeg overbevist om, og en prinsesse. Sådan der. Så får du den der. Og så propper du dem begge to ind i. Og så... sker der magi? Hold da op. Tror jeg. Er det rigtigt? Jo, nu er det en Marshy Queen. Ej, hvor svedigt. Lad mig prøve at kigge på min her. Jeg har en Winfrey. Winfrey? Jeg ved ikke, hvordan man udtaler det. Seriøst, det er den sjældneste. Ingen idé. Men på min, der står... Hvad står det der? No flowers. Hostile environment. Ud til venstre. Kan du se det? Ja. Hvis du klikker på den. Det betyder, at den ikke kommer til at gøre sin ting, den her, medmindre vi finder nogle blomster. Og så ved jeg ikke, om det er fordi, den ikke kan være i det her biome eller et eller andet. Det ved jeg sgu ikke. Det kan være, skal vi prøve at... Fordi det er jo sådan en vinterbi. Skal vi prøve at løbe op på bjerget der, hvor der er sne, og sætte den? Jamen, kan man så bare tage den med? Lad os prøve. Jeg ved det ikke. Det kunne man godt. Nice. Vil du med derop, så kan den her stå og gøre sine ting imens. Laver den noget? Ja, det, du kan se, der den der bar der, den går langsomt ned. Ej, hvor smart. Færdig. Ja, jeg ved ikke, altså jeg tror de... Hvad hedder sådan noget på dansk? Pollinerer? Jeg ved det ikke. Ej, de kunstnere her. Pollen? Pollen, ja, pollen. De pollen. De... Ja, jeg ved det ikke. Jeg ved det simpelthen ikke. Det er sgu også lidt ligegyldigt, altså. De gør deres ting, ja, lige og præcis. De elsker det. Nå, jeg ved ikke, om det hjælper de os eller hvad? Vi skal også... jeg synes, der var lidt langt. Jeg så også noget sne heroppe. Var der ikke noget sne her? Jo. Nå, der var måske også... Det er næsten det samme. Ej, jeg tror, det var kortere. Nu sætter vi den lige herover. Og så tror jeg, vi skal... jeg tror, vi skal bruge nogle blomster, det stod der også. Lad os lige prøve at se, om det her er blomster. Altså, mystical yellow flower. Det kan være, den fungerer. Så må den ikke. Lad os prøve at smide den her. Tak skal du have. Sådan der. Og nu er den der. Jamen, ingen blomster. Men, okay. men det der hostile environment er væk. Er det det? Ja, det er svedigt. Det er sgu rent nok. Så vi mangler bare flere blomster. Jamen, så skal vi have nogle blomster. Jeg tænker, at de her fungerer, fordi det er sådan normale Minecraft-blomster, de hernede. Jo, jeg prøver at tage nogle. Dandelion. Ja, lad os prøve at samle nogle blomster, og så se, om det fungerer. Jeg tænker, vi bare tager, hvad vi kan finde, og så prøver vi at svamme. Ja, der er virkelig mange blomster her. Det er ikke mens skidt. Der står stadig ingen blomster. Har den brug? Nej, nu er det væk. Det forsvandt bare lige pludselig. Nå, hvad satte du en eller anden blomster, eller? Ja. Ja, jeg ved det ikke. Det gjorde jeg nok. Okay. Svedigt, mand. Jamen, så skal vi så ikke bare tjekke til den her på et eller andet tidspunkt? Jeg tror, det tager noget tid. Jo. Man kan næsten ikke se den bevæger sig, den der. Nej, den anden, den er også kun gået to takker ned, eller sådan noget, da vi gik. Skal vi prøve at løbe ned og kigge til den? Det synes jeg. Og så tror jeg, altså sådan, det er noget med bier, de har forskellige sådan, wow, jeg kan slet ikke snakke dansk i dag, attributioner? Jeg ved det ikke. Altså, det er egenskaber. Sådan nogle bier. Egenskaber, bum. Nogle bier, de, yes. Nogle bier, de er skide gode til at, til at lave pollen, og andre, de får en masse børn, og sådan, så har de hver deres egenskaber, de er gode til. Så man kan parre sådan bier med hinanden, og så finde sådan gode... Nå, så de har forskellige, egenskaber. Ja, egenskaber, jeg ved ikke. Attributioner. Yes. Velkommen til Dr. Mbølle. Ej, men den er sådan, den er 20%, tror jeg. Det er meget nice. Ja, okay. Jeg samlede lige nogle blomster, og asparges åbenbart. Asparges? Ja, jeg ved ikke. Jeg smadrede nogle ting, som åbenbart var asparges. Hva? Jeg er faktisk god kunne sulten. Må jeg smage lidt asparges? Oh, jeg tror, jeg smed nogle, eller også så forsvandt de. Det ved jeg ikke. Okay, de forsvandt åbenbart bare. Jeg ved ikke, hvor mine asparges blev af. Jamen, sådan er det virkelig med asparges. Altså, man serverer dem, og så er de væk. Det er rigtigt. Det er bare fordi, de er så lækre at spise. Ej, du har samlet mange blomster, mand. Jeg har faktisk også tre. Men hvordan bygger man egentlig en apiary? Hvis der man nu skulle lave en selv?
Det ved jeg ikke. Du kan prøve at søge på det. Jeg prøver også. Sådan. Jeg kom til at give mig en stack. Hvordan okay. smider jeg dem væk? Oh. Det ved jeg ikke. Hvordan er det så tryk O for at se? E for at se? Nej, hvordan R? Ser man? Er det ikke R? Jo. Okay, så det er bare slaps og blokke. Og så en impregnated casing, som jeg ikke ved hvordan. Okay, så det er locks tror, hele vejen rundt. Det tror jeg er svært at lave, måske. Nej, det er bare locks hele vejen rundt. Er det det? Så det er 8 locks. Nå, hvor nice. Skal vi prøve at få lavet nogle flere? Fordi jeg har... hvor mange bier har jeg? Nu skal den lige tænke sammen her. Jeg har... 0 bier. 0? Ja, okay, jamen, det er fordi, jeg har kun droner. Man skal også have prinsesser, tror jeg, for at lortet fungerer. Så... Ja, okay. Ja, det ved jeg ikke. Jeg samlede også lige... jeg fandt sådan nogle rubber tree sapling. Jeg ved ikke, om du nogensinde har leget med industrial craft. Har du det? Jeg må indrømme, jeg har ikke gjort mig super meget i det der modded Minecraft, så... Nej, men så altså, det er skide lækkert. Dem skal vi bruge, så det kan være, at vi lige skal... Jeg planter lige et par stykker heromme i baggrunden. Yes, jeg planter også lige et par af de der eukalypsus-træer, så vi har noget pink træ, vi skal bruge. Ej, det er lækkert. Jeg har ikke lige noget bone meal, men altså... Jeg har et net her, man kan fange dig i, hvis det er. Nå, det virker ikke. Ja, okay. Det er måske også lidt voldsomt. Vi skal altså også have lavet en seng, fordi jeg gider simpelthen ikke dele seng med dig længere. Nu er det ved at være sådan lidt pinligt, synes jeg. Ja, lidt småakavet. Men jeg ved ikke, hvor vi kan finde en. Sten, han har ikke noget. Han sover aldrig. Nej, han er hårdarbejdende. Han arbejder som en bi. Ejo. Busy. Altså, er det også et udtryk på dansk egentlig? Det ved jeg ikke. det ved jeg faktisk ikke. Nu er det. Nu er det. Vi opfinder nye udtryk hele tiden. Det er smukt. Ja, vi har Byggemand Bob på besøg. Okay. Eller Farmer Joe, jeg ved faktisk ikke. Han sælger artiskok. Ej, hvor lækkert. Seriøst, artiskokker? Prøv at tjek. 20 emeralds og et enkelt seed. Sikke et tilbud. Men bror, man får artiskok ud af det. Altså, det er det hele værd for helvede. Det er selvfølgelig rigtigt. Prøv lige at tjekke det her. Ej, hvor er det hyggeligt. Så er der bare besøg af Byggemand Bob her. Han ligger og sover med det hele. Jeg kan godt lide, at han allerede nu er meget komfortabel med at bare lægge sig til at sove på vores gulv. Ja, præcis. Og han er bare sådan, drengene, I holder lige zombie væk. Jeg ligger lige med ansigtet ned i puden. Og en torch. Ej, det er cool det her. Ja, præcis. Det er sådan noget nyt massage, der er opfundet. Man har bare ild i ansigtet. Helt anden. Helt anden, simpelthen. Uha. Hvad, jeg tænker, vi lige skal hen og kigge på Sten lidt, hvis han også ligger sådan der og snorker. Åh, det kunne faktisk være lidt sjovt. Prøv at komme med. Han ligger der. Ja, han ligger derinde. Og så står der bare en zombie og kigger på. Skal vi også kigge med? Nej, du slår den med et læg, vel? Åh, jeg fik et hoved. Jeg holder den tilbage. Det gør jeg ikke. Der er også et skelet nede i brønden her. Et hoved? Ja, nej, hvor nice. Shit. Ej, hvor griner. Så ej, nu kan jeg ikke komme op. Bum. Kan du lige mine den her blok, så jeg kan komme op? Jeg tror lige, jeg hopper ind til John. Sten? Er du hoppet i brønden? Jeg er ude. Prøv at komme op her. Ja, tak. Kan du komme? Nej, hvad laver du? Nå, okay, jeg tror, du satte den igen. Det ligner. Efter en træt dag, hvor han bare har løbet rundt og plantet squash og søde kartofler, og antiskok og sojabønner og alt muligt pis, der er plantet her, så har han brug for en lur. Det kender jeg godt, det der med, at man lige har brug for en lur. Ja, det er sgu fair nok. Men nu begynder det at blive morgen, og jeg tænker, hvis vi skal have lavet nogle flere af de der bistader og sådan noget, så skal vi altså ned og mine lidt og få noget kov og sådan noget. Jamen det tænker jeg, det er en god idé. Men jeg tror, det bliver i næste afsnit, måske at vi... Ikke... Ja, det tror jeg sgu også. Skal vi ikke sige det? Jo, det synes jeg. Så lige inden vi slutter helt af, så vil vi gerne stille jer et spørgsmål. Og det er, om I har nogle forslag til nogle mods, vi skal prøve kræfter med i en af de kommende afsnit fra den her modpack, så må I meget gerne smide en kommentar med et eller andet, I tænker, at vi skal tage et kig på. Jeps. Og vi spiller Feed the Beast Infinity. Jeg tror også, der er en... Det står nede i beskrivelsen, kunne jeg forestille mig. Så der kan I prøve at tjekke ud, hvad for nogle mods der er med der, fordi vi er sgu rimelig på bare bund. Så
Det kan være, at Sten kender nogle gode mods. Vi kan spørge ham, når han vågner. Hey Sten, kender du nogle gode? Hvad er det sindssygt? Ej, mand. Sten, for helvede, han er sgu en gutter, mand. Han vågner bare. Man skal bare kalde, så vågner han. Ej, hvor er det sindssygt. Nå, men det var sgu den for, det var det for den episode. Tusind tak, fordi I kiggede med, og vi ses til næste episode. Hej.